Det må kaldes en fuld sal, hva'? Det er et flot fremmøde. Er det så folk, der er interesseret eller, i at få det stoppet, eller er det folk, der absolut gerne vil have det? Jeg vil gerne indlede mødet med at sige velkommen til Miljøministeren, og velkommen til medarbejdere fra Ministeriet og Styrelsen. Og så er det velkommen til alle borgere, der har fundet vej her i dag, til det her offentlige møde om etablering af Nationalt Testcenter for vindmøller her i Østrig. Jeg er godt klar over, at vi ikke er kun her for hyggens skyld, men alligevel så vil jeg starte med at ønske alle rigtig godt nytår. Der er snevejr, eller der er ikke snevejr i dag, men det har der været, og der er stadigvæk veje, der er svært fremkommelige, og der er også koldt i dag, men det er en flot dag, og det glæder mig, at der er så mange, der har fundet vej hertil og deltager i den her chance i dag. Som I alle sikkert ved, så har det gamle Thisted Byråd i enighed vedtaget at se positivt på, at der arbejdes videre med muligheden for at kunne anvende et areal her ved Østrig, Klitplantage, til opstilling af store vindmøller. Det er herovre bagved, de nye store møller skal placeres. De kommer til at rage op til 250 meter op i luften. Her har vi de små gamle møller, som er dværge i forhold til de nye. I Fødelsesrådets kredsbestyrelse har vi den opfattelse, at det her er et rigtig stor forringelse af områdets naturværdier. At placere et industriområde midt i en natur, som vi prøver på alle mulige måder at værne om og skabe bedre betingelser for i store dele af området her. Dels med en nationalpark, som lige er kommet, men også tilstødende områder, som hele regionen skal leve af med naturoplevelser og turisme i den henseende. Og vi mener, at den oplevelse af vildmark, man vil have ved de klitheder, som nationalparken og de meget store tilstødende andre klithederområder over mod øst netop skulle være en garant for, at det er noget, som det her industriområde her simpelthen sætter en eller anden form for barriere op omkring. Og det synes vi grundlæggende er et stort problem ved det her projekt. Nu har Danmark, de har lige været ved et klimatopmøde, hvor CO2-ledningen var en af de helt store punkter på dagsordenen. Og vi har efter dokumenteret mange gange, at træer er en meget stor hjælp i nedbringelse af CO2-ledningen. Og 1500 hektar skov, der skal fældes her omkring, det må jo immervæk betyde en hel del for CO2-ledningen. Og der kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide, hvad man egentlig har tænkt sig at gøre ved det problem, eftersom Danmark vil egentlig have forpligtet til at nedbringe CO2-ledningen betragteligt. Så vidt er orienteret, så er det svævetrækkerne, altså sådan nogle som havørn, der trækker på termitter, men også træner, som også gør det, storker og den slags fugle, er også udsat for vindmøller når de trækker. Så mit spørgsmål er egentlig, hvad der sker med trænerne nu, fordi det er jo en af de områder i Danmark, hvor der er en stor bestand af træner, og det kan godt være, at man laver området sådan mere indbydende til trænerne, men hvis de bliver slået ihjel af vindmøllerne, så har det jo ikke nogen effekt.